Now let me tell you though. Goddag alle sammen, velkommen til mig og Martin A.K.A. Martin.dk's Take It Let's Play. Oh my god, for guru. Og jeg er meget mere snottet den her gang end sidst. Jamen han har så også rød hats den her gang, kan jeg høre. Men altså, han har det okay. Han er stabil. Det er det, der er det vigtige. Det er det, der er det vigtige. Og hvad skal vi lave i det her afsnit? Vi skal have lavet vores gulv færdigt, så jeg laver din skål. Og så skal vi faktisk også... Vent lidt, to sekunder. Jeg har ikke nogen skål. Har vi overhovedet en dør ud her? What? Vil du nogen hoveddør? Nå, så laver vi en dør der. Eller man kan komme ud her. Jamen, det er ikke på første sal for at komme ud. Det er jo åndssvagt. Og så kan man komme ind igen. Sådan der. Nå, vi skal have lavet noget gulv og... Wow! Tre diamanter! Ja. Er det alt det bras, vi havde liggende, som den bare har lavet om til bling-bling nu, eller hvad? Ja, ja. Nice. Jeg laver lige sådan et projekttable, og så viser jeg dig lige, hvad det kan. Ja, jeg laver lige noget... vi har mosh i cobblestone. Vi laver sgu da gulvet af mosh i cobblestone. Det kunne være for fedt. Jeg skal bruge tre cobblestone. Ja, men jeg mener også, vi har noget. Jeg kan lige bruge den MC, der er tilbage her til lige lave. Det var fandme ikke meget. Hver cobble... MC'en er også bare dyr på det shit. Jamen, vi kan ikke bruge det til en skid. Nej, mosh i cobblestone. Prøv at se, nu gør vi lige sådan... Det er fandme dyrt at... Jeg skal lige bruge noget almindelig cobblestone. Ja, det kunne jeg se. Hvor meget skal du bruge? Sådan der. Okay, fordi så tror jeg ikke, vi laver det ud af, vi laver det ikke ud af mig også, vi laver det bare om til diamant igen, eller det der. Jamen, så skal jeg lige tage den der. Sådan. Sådan der. Jeg skulle faktisk kun bruge tre cobblestone. Sådan der. Beholder lige en med os i, der må vi endelig ikke. Den her kiste herovre, der ligger jeg en af hver sten i, den her. Ja. Og så må vi bare til at lave noget. Hvad fanden skal vi så lave gulvet af? Vi kan lave det ud af... træ eller hvad? Bare lad det ud af blot. Wood, blok, blok. Tada! Så skal du bare se her. Oh, that's just amazing. Det her project table, det er pisse smart, fordi du kan lægge en recipe i, og så bliver den der. Og så kan du lægge ting op i den. Sådan så, hvis du lige mangler noget, så går du over og henter det i en kiste, og så bliver det liggende over i det her project table. Det er pisse smart. Ja, hvor vi har 18 diamanter. Hvad? Har vi ikke 19? Det har vi lige... Jo. Jeg kunne lide at plante nogle rubberwood, så skal vi lige lade det her hus færdigt inde i hvert fald. Yes, sir. Jeg ved ikke, om vi bare skal lukke den anden mine der, eller hvad vi skal gøre med den. Vi kan bare lave sådan en kæmpe quarry henover. Okay, det bliver nok lidt grimt. Ja, også vi har allerede gravet den ud, så det er nok ikke så meget crop end den lige får. Er du galt, der er spawnet meget... Sticky Rosen på de træer her, er du sindssygt, mand. Nice. Vi skal også have lavet en del maskiner. Ja, det skal vi. I den her afsnit, skal vi have lavet en masse maskiner, fordi vi er ikke nogen maskiner indtil videre, udover en kondenser, og det er ikke rigtig en maskine. Og det var, hvad var det, vi gik efter? Solenergi. Ja, og vi vil gerne holde det sådan, så vi ikke skal have de der retarderede stenalder-maskiner her til at starte med. Så vi så vidt muligt prøve at lave solenergi og glasfiberkabler og sådan noget lige til at starte med her, så vi kan få... Der smækker nogle ordentlige macerator på, og en electric furnace. Selve maskinerne, der kan du sagtens bare have, hvad det hedder, coverkabler på. De bruger ikke så meget strøm. Oh my god, der er bare lavet meget cobblestone her. Og skal vi lige lave sådan nogle... Vi kan godt starte med et low voltage solar panel. Jamen, jeg finder lige ud af, hvad jeg vil lave gulvet ud af. Jeg tror, jeg skal bare lave. Ja, så laver jeg lige... Jeg fatter ikke, at stone bricks, det er en EMC, det skulle sgu da. Det er fordi, at det er en eller anden viser. Nå. De kan bare ikke finde ud af at fordele det. 2 sekunder, skal okay, hvor meget stonebrick skal vi lige bruge? Nej, men jeg prøver lige at lave noget andet. Yes, mand! Den nye blok. Det her skal vi lave vores gulv af. Hvad er det her for noget? Den er lige at putte i. Hvor den er den? Op i hjørnet. Det er ikke stonebrick, det er sådan en firkantet en. Hvad fanden er forskellen? Stonebrick, det er bricks, og det der, det er sådan nogle små tern. Prøv at se her. Så jeg lige smækker en ned. Er det ikke nice? Jeg tager lige en normal en til at sammenligne med. Okay, jeg kan godt se lidt forskel, men det æder mig ikke meget forskel, der er på dem. Nej, men jeg kan bedre lide den her. Det er sådan, det ligner sådan en kakkelgulv, men så er færdig, ligner sådan en køkken... Det ligner sådan en toiletgulv.
Jamen, det er også et lokum, det her. Det er arbejdsrum, der kommer til at være heavy load på Det er gulvet. jo et lokum, selvfølgelig. Hvad var recipeen egentlig for det der transmutation table der? Transmutation table, det er en kondenser, vi har der. Har den her? Hvad for en? Nå, project table, det er... Og project to, table. Skru 3, cobblestone, sådan der, prøv lige at lade være med, fuck. Sådan der, og så skal jeg bruge 4 stykker wood, en keystone og crafting table med. Nice. Men pisse billig, og så det er bare så nyttigt. Bare læg alt det dirt, du får over i, hvad det hedder, kondenseren. Smække noget af alt det om til noget andet også. Måske vi skulle lade være med benene om at lave det der med at bare smide diamant i. Det er ligesom med quarry, der skal vi også bare have en kondenser koblet på et filter. Så alt sådan noget som jord og cobblestone og sådan noget, det bliver bare lavet om til diamant. Ja, eller noget andet. Vi skal også have lavet nogle cobblestone generators. Ja, ja. Fordi så kan vi få bare evige mængder diamanter. Jo flere af dem vi har, jo hurtigt laver vi diamanter, og så kan vi stå til at lave alting. Så længe vi bare får noget indtægt af en eller anden art, så vi ikke skal ned og grave dernede. Og Crowies, ja, de bruger strøm, det gør en cobblestone generator, ikke? Vi kan bare lave sådan en blockbreaker. Ja, blockbreaker, ja, sådan den smadrer, og så hiver det ud. Og så hiver det ud i de der pneumatic pipes. Ja, man kan også lave det med normale rør, så jeg ved. Ja, det er virkelig en dårlig kombi, sådan at udtale det, mens man er mega snørnet. Pneumatic pipes. Ja, det er jo godt at rette i. Vil du lave en hoveddør? Ja, hvad farve skal den være? Farve? Lyserød eller pink eller... Lav en rød hoveddør, det kunne være awesome. Det tror jeg sgu da ikke engang. Det kan man sgu da heller ikke. Jeg vidste ikke, man kunne lave farverne, men det kunne være, at det var noget af tækket, man kunne lave farvet hoveddør. Nej, det... Jeg ville bare lige se, om du troede på det. Det gjorde jeg. Jeg ved ikke, det var. Altså, det kunne godt være muligt, altså, hvis de lavede, hvis man kunne lave døre med uld. Det kunne være mega nice. Jeg skal have en skov. To sekunder. Hold da op, min computer, den hiver efter vejret, mand. Den er tørstig. Et AS, yes. Det er værd, du skal vandkøle den, så er den ikke tørstig. Det skal jeg også snart. Nu kommer jeg med min blå skov. Ej, så har du bare gravet det hele op, mand. Nu kommer jeg med en blå skov. Jeg skulle have været hurtig, mand. Jeg vil ud og grave noget dirt med den her. Jeg har lavet en dør. Nej, nice. Hvilken farve er den så med at blive? Dørfarvet. Det er dejligt. Jamen, jeg ved ikke, hvad farve den ellers skulle være. Hov, Stormbreaks, den skulle jeg skulle bruge. Jeg har lige noget dirt, den kan få nu. Også noget dirt her. Jeg skal bruge Stormbreaks til lige... Vi skal lave de her mellemrum mellem vores værelser også. Ja. Nå, du vil ikke bo sammen med mig. Døren skal åbenbart være mega irriteret placeret mega irriterende der, og så laver vi en dør der. Oh. Så mangler vi bare noget af det der træ der. Det ligner sådan et, hvis du har spillet Amnesia, så ligner det sådan en gang. En gang? Ja. Hvad er det meningen, at du har sat det så højt op? Skal der være træ sådan imellem over det hele? Ja, yes. Det forstår jeg ikke. Hvorfor har du sat en der også? Hvad mener du så? Hvad har du lavet her? Hvad fanden har du lavet? Jamen, hvad fanden er meningen? Vent med at se til det færdigt. Du har lige lavet en tand for langt der, eller hvad er det for noget? Hvad? Nå. Hvorfor står du? Hvor høje skal dørene være? Ikke særlig høje, der skal bare lige noget stonebrick ned der. Så. Sådan der. Så har vi været vores soveværelse. Fucking amazing. Jeg vil amazing. Have det her end, det er mit det her. Okay, så skal vi lige have nogle hoveddøre. Det er større end mit, nå. Kunne du røve? Det kunne da være mega fedt. Så vidt jeg ved, så er de lige store. Hov, er de fundet sig færdige med at lave noget? Ja, jeg skal bruge det der kov der. Jeg laver lige sticky rosen. Nej! Du er watch out! Det fede er ved den her, at recipeen der bliver liggende. Pissebar. Hvad er du i gang med at lave? Jeg er i gang med at lave nogle kabler, som jeg skal bruge til recipes. Og det der isbilen.
Nej, nu står du... for helvede, Hvad Giant laver Titan. du? Ja, jeg kom sgu lige til at makulere, så at sige. Brugte sgu lige lidt for meget af det lys træ. Du skal huske, altid huske at sætte en tilbage igen. Jamen, så kan vi jo bare stjæle ind fra huset af, jo. Det er også det, jeg gjorde, men jeg har lige gjort det. Stjal du fra huset uden... Hey, jeg skal bruge noget træ. Hvor har vi noget? Jeg tager lige en stack. Hvordan fanden var det nu, man craftede den der? Nå ja, den er faktisk ikke særlig svær. Hvor sådan en stack træ, den giver næsten en diamant. Seriøst? Ja, jeg skal lige have noget træ i hvert fald, det er helt sikkert. Ja, det tror jeg også på. Vi skal... Det er derfor, vi skal have forestry på. Ja. Fordi så har vi sådan nogle automatiske træmaskiner. Nemlig. That's fucking awesome. Sådan der, nu har jeg lavet den der transformer. Jeg tror lige, jeg skal have vendt blæsen om på min computer, indtil jeg får købt den vandkøler, for jeg tror, den hoster lidt efter luften nu. Nej, hvordan kunne du dog tro det? Den bare... Vuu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 
Okay, jeg skal... Åh, jeg skal crafte et RE-batteri. Oh my god. Er det ikke noget med, det er rimelig dyrt at lave? Ah nej, jeg kan bare ikke huske recipeen. Så er det egentlig at kigge i recipe mode. Jamen det kan du ikke det andet. Du bliver nødt til at finde den på Industrial Crafts Wiki. Jeg har fundet den. Har vi noget redstone? Det var fandme heldigt, vi havde noget. Jamen, jeg mener, vi havde miner lidt. Vi skal også ned og mine det her afsnit. Jeg synes bare lige, jeg vil fælde alle træerne rundt om, så vi kan få flere penge. Eller jeg mere synes... MC. Så bliver det nok lidt tørt, hvis vi bare miner hele tiden. Vi skal have quarry op og køre hurtigt som muligt i hvert fald. De er bare rimelig dyre at lave. Det kræver en del diamant i hvert fald. Ja. Døg for fanden i helvede, hvor skal det... Jeg mener, det er... Det er tre til en pickaxe, ikke? Ja, og så skal du bruge de der gears der. Ja, nemlig også. Så skal vi... Jamen, der er mange ting. Altså, det er lidt dyrt. Nu har jeg næsten en stack... stack board. Nice. Så er de der store mongoltræ igen. Jamen altså, det er fandme for dårligt. Det er fandme for ringe, du. Så er der en zombiebørge også. Og så skal vi have en extractor hurtigt som muligt, så vi får mere ud af det der raisin. Kan man godt extracte raisin, eller er det kun det, der kun træet, man kan, ikke? Nej, nej, sticky raisin, en af dem giver tre rubber. Lol, hvis man bruger en extractor? Ja. Shit, man, det skulle jeg sgu da have vidst. Det er derfor, vi skal have fat i en extractor og en macerator. Det er de to, man skal have. Ja, macerator, den udnytter ores meget bedre, og en extractor, den kan åbenbart udnytte gummi meget bedre, når vi skal bruge vores kabler. Man, og så skal man have et electric furnace til sidst. Ja, så man kan få bruge strøm på og melt hele lortet. Lige præcis. Jeg har snart en hel bunke træ, jeg lige kan gå ind og putte i... Nice. Vores der lige... Fanden, det hedder energy condenser. Vi skal have noget energy collector op ved kondenseren. Ja. Så bare kan stå og lave diamanter ud af ingenting. Ja, lige præcis. Jeg skulle lige mens jeg arbejder. Der er hård krig herude, oh my god. Skal du have noget hjælp? No thank you. Så længe det ikke er usynlige slimes, så klarer jeg det nok. Åh ja, jeg var ret nederen. Det var rimelig bug i den der slime der. Ja. Det var så nasty, motherfucker. Sådan er spillet noget lort. Og nu er det jo tager for økse, satans. Nå. Det er et rimelig stort hus, vi har. Jeg synes, det så ret småt ud. Det er fordi, vi har lavet det så kompakt. Nå, men så er det da heller ikke stort. Åh, oh, på vej mod diamant, diamant, diamant. Ja, yes, så er der en diamant i kassen allerede. Nice. Så kaster vi lige den der i os, så kommer lige lidt mere, og så skal Oi, jeg var lige ved at bruge alle redstone, mand. Pas på. Jamen, vi skal have lavet noget mere redstone. Det var eddermame ikke meget en diamant gav. Oh my god. Pas på med at udnytte alle vores diamanter, det er lidt neden. Jamen, vi tager lige det der. Jeg tror, jeg har fået en egen ingot for en zombie eller sådan noget. Det er også en, jeg har haft rundt med. Ja.
Altså om ikke andet, så har vi de der 19 diamanter i vores keys, men dem skal jeg helst gerne bruge på en quarry og noget power til quarryen. Lige præcis. Vi skal bare satse på at få noget strøm op at køre, så kan vi altid lave alting derfra. Jeg skal lige have en ny økse. Hvor mange skal man bruge til low voltage? Man skal bruge 3, 6, 8, så det er 8 generators. Puha, jeg sætter lige noget, hvad det hedder, iron til at blive refined. Iron til at blive refined? Ja, det er recook. Jeg går lige ud og smækker noget skov ned igen, jeg har fældet det helt. Fordi jeg var begærisk efter penge. Og vi skal, og de der electronic circuits, fuck, det bliver dyrt det her i redstone. Og vi skal bruge coal dust. Jamen det er jo nemt nok. Nej, det skal vi have en masse raider til, satans. We need a mass raider. Nå, men det er godt, at jeg skal lave generators først, ikke? Skal vi lave, kommer vi ikke udenom den skide generator? Nej, den skal man bruge for at lave low voltage. Det er en del af recipeen. Nå, okay, så kan vi altså genbruge den. Ja, lige præcis, det var også det, jeg tænkte på. Lave en wrench, og så... Sådan der. Så skal jeg lige have lavet et furnace mere. Og se mig, hvor fanden er det, vores cobblestone blevet af? Det er blevet brugt. Nej, vel? Nej. Jeg er ikke mere cobblestone. Ej, hvor tit sker det lige? Skal vi lige ned og lave noget hurtigt? Jeg bliver lige ned i minen og hugger et par stykker. Jamen, ja. Wow, hvorfor er der hul ud? Hvor mange døre udenfor skal vi lige have? En til. Hvor mange skal du bruge af det her? Jeg skal bare bruge en, så putter jeg det i kondensoren. Okay. Eller det gør du så nu. Yes. Men hvor tit er det lige, man løber tør for cobblestone? I don't know, altså... Her, 9. Jeg skal bruge noget af det der specielle sten. Det har jeg heller ikke gemt. Vi har ikke engang gemt stonebrick. Jo, jeg har en stonebrick her. Nice. Er du færdig med at lege kondensoren? Ja. Godt, så putter den der i. Det er lige før, vi skulle have lavet en mere. Kondenser mere. Bare sådan multi-condensing. Nå, jamen vi slår os hele tiden om den jo. Jamen lige. Okay, jeg laver lige en helvedes masse furnaces. Som så er 8. Det er fandme mange. Ja, mega. Når vi har gjort den her let's play, så skal jeg lige vende min blæser om igen. Kan jeg høre, de knokler lidt dernede? Har de det lidt hårdt? De har det lidt hårdt. Jeg skulle bruge det her for helvede, jeg skal ikke smide det væk. Det skal jeg lade om til iron furnace. Oh my god, giv mig noget af det der iron der. Sådan der. La-di-la-di-la. Åh, jeg elsker tækket. Høj. Det er det meget. Så er der to hoveddøre, en til hver side. Så går jeg ned og fælder nogle flere træer. Hov, jeg har ikke noget mad på mig, shæ! Det var ikke så godt. Hvor er alt det bøf, jeg havde til at starte med? Det ligger i en af kisterne. Jeg har lige fundet lidt mad her, jeg har taget lidt. Nice. Måske vi skulle tænke på at kondense nogle sugarcans også, så vi har lidt flere af dem. Jamen, hvad skal vi bruge dem til? Sugarcan? Mhm. Det ved jeg ikke. Papir, vel? Hvad skal vi med det? Det ved jeg ikke. Bare have det. Bare have det. Har jeg sådan en af? Har de en af? Okay, jeg får lavet en generator. Skal vi bare lige have sådan en der, og så skal jeg have lavet en macerator. Jeg ved godt, det ser lidt grimt ud det her, men sådan er livet bare. Hvad så? Hvad har du nået nu? Nu har du fået lavet en hvad? En generator. Så skal jeg lave en macerator, så vi kan få macerated noget kul. Ja, alt det der skide af års, vi har liggende. Ja. Og den koster en machine block, 2 cobblestone, 3 flint og et electronic circuit. Har vi noget flint? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Jo, vi har. Det mener jeg, vi har. Jeg mener i hvert fald, vi miner noget. Det er godt, vi har smidt det ud. Jeg kan lige prøve at gå ned og skaffe noget flint dernede. Det ser ikke ud til, vi har noget. Jamen, jeg lader lige ned i minen nu. Jeg prøver lige, at jeg kan finde noget gravel et sted. Det må der være. Det var der, gravel. 3 flint, ikke? Jo, jeg skal bare have en, så vi bare macerate resten. Der var et flint. Macerate. Og et til flint. Mangler. Jeg har allerede fundet 3 flint. Nice. Så bare lige have det her jern med, der lige lå ved siden af os.
Hvor fanden er du henne? Jeg er nede i mine. Nå. Det er mine, som du ville lukke af. Ja. De er, mine waypoints er forsvundet igen. Jeg har dig her. Fordi at vi har skiftet server. Må jeg få dem? Nå, ja. Jeg har forresten lige noget til dig der. What's that? Nu samlede du så ikke det hele op. Sådan der. Åh, nice. Det var noget, du havde tabt. Nice, very nice. Ja, ja. Så lad os komme op igen. Ej, hvor skal vi have fat i det quarry der snart. Jeg er træt af mine. Ja, det er mega nederen. Men jeg har heller ikke lyst til at køre dem på Steam Engines. Jamen, hvad fanden vil du så køre dem på Redstone Engines? De er for langsomme. Energy Links. Og hvad skal power dem? Low voltage solceller. Og hvem skal lave dem? Skal du. Ja, hej. Jamen, nej. Husk nu at sætte generatoren ind i et andet rum. Ja, det har jeg gjort. Nå, så smider de noget. Har du også sat MassRed derind? Nej, den er ikke lavet nu. Nej, det er sgu da den, jeg er lige ved at lave. Ah, nice. Og jeg skal lige lave et electronic circuit først. Jeg tager lige noget kul og putter i den, så den kommer i gang med at lave noget energi i den der skide saten der. Så laver den bare energi til ingenting, jo. Nej, jeg mener bare, den lader op. Hvad fanden skal den lade op? Ja, det er plaster i den. Hvad? Der er jo plads i den. Jo. Prøv at se, når jeg smider noget i. Det kan jeg jo ikke se, når jeg står og crafter. Bum, bum, bum. Okay, bare løb ind og sæt den. Den er ladt op snart, så tager lige nogle år. Vi skal bare bruge jern, ikke? Til hvad for noget? Vi skal jo ligesom lave det om til dust. Åh, men der skal du bare putte i maceratoren, der skal der bare noget, hvad det hedder, kul i. Nå, vi skal lave kuldust. Yep. Så laver jeg altså lige nogle rør. Nu mangler jeg cobblestone igen. Nå, men jeg har noget her, rolig nu. Oh. Fat mod, Martin havde en stat. Åh, thank you. Vi havde også noget glas. Nej, det havde måske kun en af. Ah, fuck, godt øje, mand. Ah, vi overlever. Så må jeg lige kondense noget glas. Prøv lige at høre her. Jeg skal bruge noget cobblestone. Har du noget, jeg skal bare bruge to? I will get some for you. Ding. Åh, tak. Jeg har lige lavet 32 rør. Og vi skal have det der automatiske crafting table. Fordi så kan man bare gå sådan der, så skal der bare lige noget kul ned i den her base her. Jeg har puttet kul i, der er kul i. Jamen ikke kun i den, der skal der også en masse rater. Nå ja, så laver jeg lige... Nej, jeg har puttet noget i nu. Vil du ikke have et rør på? Til hvad? Det skal du jo ikke. Nej, vi kan for helvede ikke... Hvad fanden skulle det der gøre godt for? Vi har ikke nogen redstone engines alligevel. Jamen, hvad skulle det gøre godt for? Så... Nå ja, det skulle jeg rigtigt. Skulle da have gået ind i en kiste. Fuck, godt øje, vi ses, mand. Hvad fanden laver du? Nå ja, for helvede, episoden er også afslut. Vi ses, mand. Klokken er 23 minutter. Ups. Shit. Hej. Jeg håber, I kunne lide det her, den her episode, der er nederkom. Og I skal selvfølgelig være velkommen til at like og se med i den næste episode. Og vi vil lave nogle flere maskiner og alt muligt crazy shit. Så vi ses alle sammen. Ha' det godt. Bye bye.